Hi YouTube, DJ Bounce is here, at 2 plus 1 to 3, 4. Hej! Og ja, vi er i gang med min. Ja, jeg kan høre min til to. Hold da kæft. Du har rigtig lige arbejdet off cam, hva? Ja. Jeg kan i hvert fald høre lave lige her. Løber lige op efter resten af tingene. Så. Ja, åh oh nej, det er fredag den 13. i dag, så lad os håbe, at vi ikke dør. Niklas. Ja, yeah, whatever, jeg skal lige høre, hvor det er lavet der. Men det er fredag den 13. Så pas på. Jeg er ikke overtroisk. Pas på. Jeg kan høre lava. Kan du? Ja, rigtig meget. Hold din kæft, så jeg kan finde det. Kom frit frem. Lava, giv lyd. Vil du godt holde din kæft? Ja. Ja, hej. Jeg har lavet den. Ja, for jeg skulle ikke høre den. Det er hvis man er helt stille. Og hvor der var det skruet for lyden. Jeg troede, jeg skulle lidt ned og plads lyd. Nå, men ja, hvad skal vi snakke om i dag? Det ved jeg ikke. Det er i hvert fald den 13. Ja, vi må hellere på spørge ikke gå på stregen, så brækker de mod ryggen. Og bare du står og hopper på stregen. Mor, bræk ryggen! Bræk ryggen! Fuck laving. Fuck laving. Ej, det tror jeg, det gør ondt. Tror du ikke? Jeg er ligeglad. Er du ligeglad? Du vil gerne fuck lavaen? Ja. Selvom den er brændende varm? Ja. Godt, det er mig, der får en skolden pølse. Yeah, I'm troubled. If I make it big, this man is a man. Hold kæft, der er meget redstone. Der er sådan en regel også at være hernede. Vi skal bare lige have fat i 2 diamanter mere. Har du ikke 5? Nej. Jeg har 4. Sagde 5? Nej, jeg har 4. Jamen, du sagde 5 sidste uge. Ej, det gjorde jeg ikke. Jeg sagde, at der var en mere. Og der var en mere. Jeg sagde, jeg har lige fundet 2 diamanter. Der var den tredje, der var den fjerde, der var den femte. Ja, det gør jeg ikke. Jo, det var sådan. Ja, det kommer vi sgu til at kunne høre. Det er altså irriterende at høre din telefon. Okay, næste episode, der skal vi op. Nå, jeg tror også, vi gjorde det her i slutningen af episoden. Jeg fandt lapis. Eller hvad? Hvad for noget? Jeg tænkte på, at vi begyndte at gå op her snart. Jeg begynder snart at rykke en fuld. Jamen, vi skal jo have nok
Ej, lige meget, vi laver bare én pickaxe. Ja, så går vi bare tilbage, jo. Ja. Skal vi gå op? Kan du ikke lave en pickaxe? Det er jern. Nej, diamond. Jo, men vi har jo ikke engang noget vand. Nej, men så må vi... Vi har noget jern, så kan vi lave en spand. Ja, åh, der var med diamant. Hvad? Ja, der var lige en. Det havde jeg jo. Det skal lige være lidt vigtige ting med tilbage. Okay, så vender vi bare lige med at gå tilbage. Så i næste, eller i morgen hedder det, der er... Nå, det er fordi du har fyldt diamant i her også. Åh, der er en diamant mere! Det var godt. Okay, i næste episode, så finder vi lavet, Obsidian. Det gør du bare i den her. Nej, men jeg tænker på, at vi skal tage hjem endnu, fordi der er også vand, så vi kan finde vand, og der, så finder vi et sted, hvor der er lava. Hey, kan vi ikke bare lige gøre det hurtigt, hvis vi har chancen? Nej, prøv nu her! Prøv med, hvis vi har chancen, så kan vi lige så godt bare gøre det. Jamen, der er ingen lavepøl her jo. Ja, så mangler vi bare noget vand. Jeg siger, der er ingen lava. Jamen, vi har fået en masse af lava. Jamen, det er vores hus, der er der jo både vand og lava. Så lad os komme tilbage. Ja, mine er lige der. Der er også lava her. Ja, vi har ingen vand. Lad os bare komme op og væk. Vil du til, når du er hjemme? Ja, men jeg skal først lige... Kan du huske vejen hjem? Ja. Det bliver bare vores tilholdssted, ikke også? Jo. Nå, okay, du har taget alle de vigtige ting. Ja. Lad os komme sted. Og du har ikke glemt noget i ovnen, vel? Nej. Det er bare vores mine. Her er der vand. Er der? Ja. Okay, så laver jeg... Du laver lige en pocket. Ja. Jeg har en pocket. Har? Ja, jeg skal bare lige finde noget vand i den. Okay, så finder jeg bare hjem imens. Hvad? Nej, nu har vi... Der er lavet noget, det kan vi så godt bare bruge. Ja, men så finder jeg bare hjem, så nu du har skaffet alt det obsidian. Så tilfælder jeg. Jamen, så skal jeg lige have diamond pickaxen. Jamen, du har alle diamanterne. Nå jo, jeg kommer ned igen. Har du noget træ? Ja, masser. Jeg kan ikke lide lige at fucke mig selv op herinde. Hvad mener du? Der var den. Ja, jeg kunne ikke lige finde tilbage igen. Nu er jeg kraften ikke dør. Nej, du skulle lige passe med det i fredag 13. Nej, den ikke der stod. For helvede! Det er ikke det, vi skulle gøre, mand! Prøv at se, hvordan diamond pickaxe ser ud. Bare kast. Så fucking dum ud. What? Den ligner obsidian. Ja, det gør den. Ja, hvor mange diamanter har du på dig? Jeg har 2. Kast den tredje. Tanke. Tanke, siger jeg. Ja. Der var lave lige her. Så fandt vi fandme alligevel diamanter. Ja. Og den der på en fredag den 13. Nej. Jo, det er fredag den 13 i dag. Ja, det var sgu da i går, vi fandt dem. Nå, jo, for mig. Hvorfor er det? Nej, fandt vi ikke nogen i dag? Jo, du fandt ikke de der to i dag. Nå ja. Men de andre fandt vi går. Ja, okay, så har vi også fundet diamanter på fredag den 13. Ja, ulykkens dag. Men for os er det lykken, og så passer bare lige med dig. DJ Bamses blev brændt i lava. No! Hvorfor dig? Jeg er ude at finde diamant. Nej, jeg er ude at finde obsidian. Ja, okay, så Niklas da. Åh, der er en god mine lige ved siden af jer. Oh my god! Fuck, der lige var jeg død, mand. Der var jeg lige ved det igen. Hold kæft, Niklas. Det er det så på. Hvis jeg døde, så kaster jeg bare min diamant, fik jeg ikke hurtigere guld. Ja, så har jeg heldigvis en. Ja.
Den jeg har den lidt med, vi smider med kisterne, når vi kommer hjem, for det er ikke den, vi miner med. Nej. Uøj! Fandt jeg lige endnu længere ned. What? Hey, jeg har fundet spawner! Har du? Ja, yes, smarten! Og find lige det, tjek, hvad der er i kisterne. Og oh, nej, jeg har nok fucker, hold. Men hvorfor? Den er jo stadig for fredelig. Nå ja. Og det retter jeg i næste episode. Åh! Hvad? Navneskilt! Guldhæste armo! Jernhæste armo! Krudt! Okay. Brød! Hvor siger du? Hvorfor fanden siger du armo? Det er noget, du kommer med i våben. Det hedder armor. Armor. Okay. Og en plade, musikplade, og tre spande, tre sadler, ej, og lidt, lidt redstone. Det er for musik. Okay, jeg nakker altså stenen herfra. Okay. Fordi hold kæft, det ser godt ud. Det kunne være fedt som gulv. Kraft dem ikke ind i huset. Hvad? Ikke ind i huset, det kan jeg godt se dig. Man skal ikke komme mos med ind i huset. Mos? Ja, det er mos. Nå, det er mosstone. Det ser fucking godt ud her. Okay, nu kommer jeg tilbage. Men er du på overfladen? Nej. Ja, jo, jeg kom næsten op til overfladen, så gik jeg bare, lige ud over i så en anden sted. Kan du så ikke lige finde hjem? Det var det, dit op, det var det, dit mål var. Jo, men så kom jeg her ind til den her mobspawner. Ja, kan du ikke lige vente med det? Jamen, nu har jeg jo fjernet tingene. Jamen, vi skal altså hjem, så vi kan bygge den der portal. Nu har du fået skaffet obsidian. Ja. Hvor meget? Nok. Har du skaffet 10? Man kan kun bruge 8. Nej, du skal bruge 10. Åh, man skal bruge 10. Men ved du hvad, nu kan vi også bruge 40, hvis det er det, vi vil. Det ved du godt, ikke? Hvordan? Ja, du kan lave lige så stor du vil i den nye opdatering. Så behøver jeg også kun op, hvis jeg kan lave lige så stor, hvad? Nej, for den skal være så og så stor, selvfølgelig. Men du okay. Kan lave den endnu større. Okay, jeg finder hjemme endnu. Godt, så er du også klar til noget, jeg har set. Kæft, hvor der meget jern. Nej, jeg kommer nu. Hvad? Jeg kommer nu. Hvor er du henne? På vej hjem. Okay, godt. Sige til, hvis du har fundet hjem. Jamen, jeg er stadig hernede og på vej op. Så det er lidt mere dig, der skal sige til. Hvorfor er du tættest på? Hvad? Du er den tætteste på. Nej, for jeg er helt nede ved minen endnu. Hvor er der også brugt den? Ja, så jeg gik lige ind ved siden af minen. Tror du? Nej. Jeg tippede jo bare til dig, så jeg kendte ikke engang vejen ud. Nå, nej. Jeg kommer nu. Skal jeg bare sige screw that resten af jernet? Ja, fuck det. Det har vi så meget af nu. Jeg napper lige det sidste her, så passer det med, at vi kan få jernarmer. Ja, det er det. Diamond armor, det ser fucking nice ud, det her. Hvad er det, har du endnu tjekket? Det ligner sådan noget goth. Det er sådan noget sort læder. Så ser det jo ikke nice ud.
når det, når man tænker på det diamant. Nå ja. Og i stedet for det er bare kedelige noget, der plejer at være. Jeg kan nu godt lide den blå farve. Grønne. Nå nej, blå ja. Blå. Turkis blå. Ja. Ja, jeg kan også godt lide farven. Men det er alligevel sjovt nok, at de har lavet det sådan. Ja. Wow. Nu skal jeg lige komme for langt ned her. Men er det her egentlig overhovedet en juletekstepak? Ja. Er det? Ja, det er. Jeg har ikke set med noget med noget, som helst, der med jul at gøre. Har du? Julekisterne, arbejdsbordene, ovnene og sådan noget. Nå ja. Prøv lige se, om jeg kan finde hjem på den her måde her. Fuck, laver du? Åh, chok. Au! Hold da kæft. Det kunne være, at jeg skulle have skrevet koordinaterne ned. Ej, virkelig. Kan du huske, hvilken vej du er gået? Nej, derfor er jeg lige prøvet at tjekke. Fuck. Hvilken vej gik du fra minen? Den der vej. Hvad vej? Den der vej, jeg kigger mod. Nu skal jeg lige se, hvor fanden du kigger hen. Åh, her. Ja, du er på den rigtige side nu. Den vej. Ja, lige præcis. Hvor langt nåede du at gå? Jeg ved ikke, hvorfor går den der vej igen? Var det ikke den der vej, jeg skulle? Nej, det var den vej, jeg kom fra. Ja, og vi skal den modsatte vej. Nej, vi skal ikke. Jo, vi skal den modsatte vej, hvad du er gået. Hvorfor? Fordi den mine, jeg lige var i, der var snart ved siden af den anden mine. Vi er også en af de der biomes der med de der mega store træer. Ja. Nå, så er den snart slut. Ja. Hæft for nederen, mand. Ja, det passer sgu også til fredag den 13. at man farer vildt. Hvorfor ikke? Det manglede det bare. Shit, man. Jeg håber, vi finder tilbage igen. Så. Der var vel ingen tidspunkter, hvor fanden jeg havde taget nogen Nej, det er det sikkert ikke. Så. Nå. Vi ses, YouTube. Vi ses.